Vi golftrænere møder mange gange nogle barrierer sammen med vores elever, som viser sig her en fysisk grund til, hvorfor problemet er der. Det er enormt aflastende og befriende for os golftrænere, og jeg tror også, eller helt sikker på, at vores elever er enormt glade for at få at vide, at det faktisk kan være noget andet. Her er vi enormt stolte i Golfloop, at vi har en kår af dygtige fysioterapeuter tilknyttet til vores organisation, der både kan være med at understøtte vores arbejde, men også at vi kan være med at understøtte deres arbejde, for vi tror på en helhed inden for Golfloop. Det er også derfor, det hedder Golfloop. Det er noget, man vender tilbage til. Så har det at gøre med, at den helhed, der er forståelse for de mennesker, vi har at gøre med. Gert, det vi skal nu, det er, at vi skal prøve at kontrollere, hvor meget hofterotation du har, eller hvor meget kropsrotation egentlig du har. Screeningen er bygget op sådan, at du skulle kunne gennemføre screening på 7 minutter. Den skal foregå ude på rangen, og du har ikke brug for nogen rekvisitter til at udføre screeningstestene. Og screening er lavet for, at vi sikrer, at golfspilleren får det optimale ud af sit golfsving. Vi har lavet testen for at sikre, at der ikke opstår nogen fysiske begrænsninger, som gør, at man ikke opnår sit fulde potentiale. Og samtidig så har screening til formål at fange det svageste led i bevægeapparatet kæder af led og muskler, og dermed sørge for, at vi undgår skader. Og så kan man sige, så er det også et vigtigt formål at sige, at det er vigtigt, at kroppen kan holde til at spille golf igennem mange, mange år. Det jeg kan se, Gert, er, at du har nedsat inderrotation i din højre hofte. Det betyder, at du har svært ved at lave det fulde tilbagesving. Normalen er, at man kan dreje forbi 100 grader. Det vil sige, at skulderdrejningen kommer forbi kropsmidtlinjen, kan man sige. Det betyder teknisk, er, at man har sværere ved at rotere ordentligt ind i hoften i tilbagesvinget. Mange kompenserer ved enten at bevæge sig sidelæns i stedet for, eller at man bliver overkropsdomineret i svinget. Det vil sige, at når ikke man kan rotere nok i hoften, så begynder man at styre svinget med sin overkrop. Ja. Vi i Golfloop har gjort det nemt og overskueligt at gennemføre screeningen og finde de øvelser, som der skal til for, at man kan forbedre sig og nå sit fulde potentiale som golfspiller.